Nå, jeg skal ikke se, der er noget galt. Ja, på denne her op, ja. Men det tvivlede jeg alligevel lidt på. Ikke lækker, men den er heller ikke hullet. Det er den sgu ikke. Hvad siger du? Havde du lige der første gang, du kom ud? Ja. Nå, faktisk. Nå, se, det var den side. Den skal vi ned og have noget dej til. Ja. Nu prøver vi at lukke den til lige. Så tænker jeg, at vi går ned og laver et hestet bræk dernede. Ja. Så vi er sikre på, at vi har tingene til det. Der havde en lille boremaskine der. Den kan vi næsten nå hinanden med at række, ja, ja. Og jeg har noget søm og skruer i lommen her. Det er det lige præcis. Men hvad tømte de så? Den billigste handske jeg har. Ja.